Tidligere har du måske set mig ærger mig over en bule, jeg havde her på bagklappen af min Volvo. Ja, den står og ser lidt træt ud, og oven i købet har jeg fået sådan en irriterende bule som den hernede. Jeg er lige ved at prøve at finde ud af, om det er noget, der kan repareres, uden at hele bagspækken skal males. Du hører nærmere. Den sad lige her omkring. Jeg ved ikke, hvad det var. Det skete bare, mens bilen holdt parkeret. Jeg tror, det var en cykel eller noget, som havde ramt den. Der var sådan en ærgerlig lille bule på størrelse med en 2 kroner, men der var et ret skarpt knæk ind. Og det betød, at jeg ikke kunne få rettet den ud, uden at den skulle males. Først spurgte jeg hos No Paint, men de kunne ikke rette den ud, fordi der var en skarp kant på selve bulen, så jeg måtte have den malet. Det klarede Gentofte Autolakering for mig. Det kostede 3100 kroner. Det er der ikke noget at gøre ved, men nu er den fin og ny igen. Det, der jo så også skete i den forbindelse, det var, at Gentofte Autolakering selvfølgelig var nødt til at pille bogstaverne af, altså her, hvor der stod V40T3. Så nu har jeg et ærgerligt bøvl med nogle bogstaver og nogle tal, der ligger her, som jeg jo egentlig gerne vil have monteret på bilen igen her bagpå, men først skal jeg finde noget tape og sætte dem fast med, og dernæst skal jeg finde ud af, hvor de skal sidde. Så har du en god idé til, hvordan jeg får monteret dem her igen med noget ordentligt tape, og så de sidder rigtigt, så lad mig høre.